Hej Maja. Har I set dem? Har I set de der nye nogen, hvor har sat ind? Hva? Har I set de her? Er de fine? Ja, dem har jeg købt noget genbrug til jer. Ja, er de sjove, fordi man kan kravle op på dem? Er de det? Er de bare super sjove? Ja. Mor er super sjov. Mor er altid super sjov. Jo, mor er altid super sjov. Det er bare godt. Er de fine, den der? Hva? Er den fine, den der? Ja, den er fin, den der. Den har man købt til dig. Ja, den har man købt til dig. Hvor er de fine. Det er jo ikke meningen, man skal bide i dem. Tror I, kan huske det? Hva? Tror I, kan huske det? Ja, godt. Nu er de lille fjollede, ikke? Fordi de lige er... Eller jeg er lige kommet ind til dem. Eller ud til dem. Vi er nemlig gået herud i butikken. Ikke også? Så lige nu, så går det lige lidt meget ud på lige at fjolle lidt med mor. Hov, pas på. Pas på munden. Ja, pas på munden. Ikke også? Jo, I er nogle banditter, ikke? Jeg er nogle banditter. Ikke også? Og der er også lidt forskel i sygden, kan I se det? Så ligger der to derovre. Ham, der ligger forrest her ved den lyserøde, det er brun. Og bagerst, der ligger rød. Og rød er sådan lidt en mellemting mellem dem her og brun. Og brun er sådan mest reserveret på begge to da. For søren jeres munden. Husk at lukke dem. Så de har jo hver deres psyke. Og den psyke skal jeg nok beskrive inde på hjemmesiden, så I selv kan læse om den. Og så I ved lidt mere om, hvad der foregår, når der ikke lige er video på. Det vil sige, hvad er det for noget personlighed, de har. Og lige nu, der går det bare ud over mig, og jeg vil foreslå mig selv, at jeg prøver at erstatte mig selv af en bamse i stedet for. Var det ikke noget? Hvis I har noget, I vil af med, kan I sikre, at det går ud over den her bamse her. Og dem vi har, og det er blå, vi har herude, så har vi lysegrøn her. Så har vi lille lilla der, og så har vi den største sorte her. Sort, lysegrøn, blå, lilla og rød kigger der, og brun sidder herovre i hjørnet bag ved mig. Rød, kom lige ned og vis dem, du også kan det her. Kom nu lige ned og vis dem der, kom nu rød. Fordi rød vil normalt også gerne lege, men hun er åbenbart lige gang med noget andet. Nu kommer brun frem her. Ikke også? Så de er bare, de tænker sig lige en lille smule mere om, inden de springer ud noget i forhold til de her andre fire barylere her, som er lidt mere happy-go-lucky, ekstremt gå på mod. Og så igen er de her fire ikke ens. Men det skal jeg nok få beskrevet til jer. Ja, det var blusen, ikke også? Ja, du skal huske det. Du må lege med legetøj. Du må ikke lege med ærmet. Men det ligner jo hinanden. Legetøj og ærmer, jeg ved det godt. Men I skal lære at tænke jer om, ikke også? Nu er I 7 uger, og nu skal I til at begynde at tænke jer om for alvor. I skal til at lære af jeres erfaringer, I får i livet. Og det er, når man bider i noget, der sidder fast på menneskerne, så er det altså, det er no-go, og det kommunikerer vi til dem. Og det vil en mor, hundemor jo også gøre. Hun vil jo heller ikke tillade, at de bare flænsede hende, fordi de havde lyst. Ja. Det er en god legelyd. Hvis I ikke ved, hvad I skal sige, så siger så ved de, fordi vi leger. Ikke er med potnak. Det var godt. Ja, det var godt. Prøv lige at komme herhen. Og så kan vi lige vise dig heroppe i kameraet. Det var brun. Jeg kan næsten ikke se forskel på rød og brun. For de ligner virkelig hinanden. Så her har vi brun. Og han er sådan... Han gør mindst væsen af sig. Skal vi godt sige det sådan? Er det så godt eller skidt? Ja, det kommer jo an på, hvem der skal have ham. For nogen vil jo synes, det er fantastisk, at man har en hund, der ikke fylder så meget i hverdagen. Og andre vil synes, den er lidt for kedelig. Ikke også? Er I jaloux i andre? Så det var brun. Han er sådan, jeg kalder dem nogle gange også lidt konfliktsky, men det er jo bare mine ord. Det kan være, I vil kalde det noget andet. Og det er, hvis der er sådan en mulighed for konflikter og ballade, det gider han ikke, så går han. Eller holder sig væk. Hvor i andre, de fire, der er her lige nu her, de er det, vi kalder noget mere risikovillige. De har virkelig lyst. Det gør ikke så meget, at der lige er lidt ballade indimellem. Men er de så sværere, eller nemmere, eller sjovere, eller sødere? Det kommer an på, hvem man er, og hvad man synes, der er sjovt, ikke? Hop, hop, hop. Igen her, dog. Nå, det var brun. Så for lige at samle en udsendsmæssigt, så kan man se rundt hernede. Hun er faktisk også ret stor. Hvor kom rød i gang her? Jeg ved godt, du lige har fundet en tyk tip derinde. Rød er, minder lidt om brun, men ikke helt så meget. Prøv lige at høre i der baryler der.
en stor pige. Men igen sådan lidt mere behersket i det, i sin udstråling og sin væremåde. Og det er jo sjovt, når de også ligner hinanden, ikke? Det synes jeg i hvert fald, at det bliver lidt sjovt, når både udseendet og væsenet lige minder lidt om hinanden. Men betyder det, det var så rød hende her, betyder det, at sådan en som blå her, nej, det var lysegrøn, lysegrøn og blå ligner også hinanden, at de ikke kan finde ud af at sidde stille og lave ingenting? Jamen, det kan de også sagtens. Der kom blå. Ikke også? Nu er det selvfølgelig svært, når blå han lige blander sig, og også prøver på at bide med blå munden. Ikke også? Det jeg gjorde, det var, jeg bed ham ind i munden, fordi at han tager ved mine fingre på min lysegrøn. Det er også svært, når ham der han ikke ville blande sig udenom. Det var lysegrøn. Vi kan lige prøve at bytte og tage blå. Og blå skal nemlig også lære, at man nogle gange skal sidde stille, også selv man lige er vågnet. Ikke også? Har du mere krudt? Har du det? Er de så meget livlige, de andre? Nej, de er fuldstændig normale. Så nu fik vi Lilla med i billedet, og så fik vi selvfølgelig Sort, for han er altid med i billedet. Ikke også? Ja, det var godt. Er I simpelthen nogle fjollehoveder? Eller nogle fjollehoveder? Så hvor skal de hen og bo, de her fjollehoveder her? Men de skal da ud til nogen, som skal have en rigtig duttig fjollehoved. Men slapper de så ikke af indimellem? Jo, prøv at se, nu venter vi lige sådan et kvarters tid, og så ser vi, når de har fået brændt noget krudt af, om de ikke også slapper af. Sort her, han er for eksempel også god til netop at slappe af i kontakten. Men hvis de ikke er skide gode til et eller andet, så lærer vi dem det bare. Husk det, man kan lære dem alt. Så lad os nu sige, at man valgte en valp, som var lidt lydsensitiv. Jamen, så arbejder man mere med lyd. Hvad så, hvis man valgte en valp, der var meget legesyg? Jamen, så leger man bare mere med den. Og så får den dækket sit behov. Hvad skal de to? Så I skal huske, I skal arbejde med dem. Der er ingen af dem, der er født færdige. Så igen her kommer Sort til lidt og tager ved min hånd. Han kan ikke lige helt administrere. Må man ikke? Man må gerne slikke. Det er rigtigt. Man må gerne slikke. Hvad må man mere? Man må faktisk ikke mere. Nej, man må gerne slikke på dem. Man må ikke bide på dem. Det er godt skært. Og så går efter mit ansigt, så trykker jeg. Der trykkede jeg bare. Jeg gjorde det ikke særlig hårdt. Men det er jo den måde, moren ville sige, det der, det gider jeg ikke have. Det der, det gider jeg ikke have. Trykker jeg lidt, når han går op. Det var godt. Og så får du ros for at være nede. Kan du se mit ansigt? Ja, tryk for at gå op. Det var godt. Er det træls? Nogle gange så siger folk, jamen så kan den jo ikke lide dig, hvis du sætter grænser for den. Den kan da godt lide mig. Den sidder her der stadig. Også selvom jeg har sat en grænse for den. Men vi er nødt til at sætte grænser til, hvis han som voksen stadigvæk troede, han var gået op i hovedet på os. Ikke også? Det var godt. Jeg trykker på ham, hvis han hopper op, så hvis han trykker op, hopper op lige om lidt, så trykker jeg igen. Giver hende der et lille tryk, for hun puttede min hånd ind i munden. Det var godt, Lilla. Det var godt, så sender hun mig sådan nogle små smaske bevægelser med sin mund, hvilket betyder, at hun sender mig venlighed og underkastelse, kan man også kalde det. Men som I kan se, så bliver hun ved med at gøre, hun bliver ved med at sende mig de her ydmyge signaler, og det er rigtig fint. Det var et godt forslag. Så der satte jeg hende en grænse for, at hun ikke skulle putte min hånd ind i munden. Jeg kunne altså enten bare sådan tage ved med min hånd på hendes ansigt, som jeg gjorde det, og det er ulvemoren, hun ville bruge sin mund til lige at markere, at det er nej. Og ellers så gør jeg det lidt inde i deres mund, hvis jeg kan finde ud af det. Ikke også? Mere. Men skal vi ikke bare tage sådan et legetøj i stedet for? Prøv at se her. Kom her om i stedet for lange mine fødder. Er du der? Da-ba-du. Det må man bide i. Det må man. Så siger jeg tit sådan en legelyd, så kan de også bedre skelne, hvornår jeg leger, og hvornår jeg hygger. Den er god, den der. Den er god, den der. Det må man bide i. Det er så dejligt at få lov at bide i nogen. Den var så god. Den var så god. De andre, de har fundet nogle tykke ting. Ja, så kan vi hygge igen. Så sætter vi ligesom energien lidt ned. Er lidt mere rolige. Ja, det var godt. Jeg ser, hun kigger op i mit ansigt, og så er det, de har helt vildt lyst til at gå op og slikke i ansigtet. Det er ligesom deres måde at være venlige på. Men de skal desværre lære i vores verden, menneskeverden, at det, vi kan simpelthen ikke have en hund, der hopper op og rammer os i ansigtet med deres tænder. Heller ikke selvom, at deres mening var primært at slikke måske og tage lidt ved os. Det er altså måden, hunden normalt siger, jeg elsker dig og hej med dig på. Men så lærer vi dem, at hun kan gøre det her i stedet for. At hun kan sidde foran os og blive nusset i stedet for. Ikke også? Det var godt.
Det kalder vi jo et hilsebilledet, som I måske kan se på nogle andre videoer, jeg har lavet med hende, så er hun absolut en af dem, der har mest energi i kuldet. Men det er lige mærke til, at fordi de har meget energi ind imellem, så betyder det ikke, at de ikke kan finde ud af at sætte stille. Så I skal ikke være bange for at købe en hund, der ligger ret højt i energi herude ved os. Fordi ret højt i energi herude ved os er ikke hyperaktiv eller ekstrem aktiv. Det er bare ret højt af en gennemsnitlig hund. Og det vil sige, at de passer godt til nogen, der gerne vil lave ret meget med deres hund, eller som har flere børn, der gerne vil lege og lave noget med hunden. Så skal man tage en hund, som de fire mere aktive i det her kuld. Ikke også? Jo. Men det betyder ikke, at de ikke kan sidde stille. Men hvad så, hvis de har svært ved at sidde stille? Jamen, så er det måske, fordi de trænger til at lave noget. Eller at de trænger til, at vi forklarer dem lidt bedre, hvad vi mener. Så det, jeg gør her blandt andet, det er, at jeg er ret rolig inde i min sjæl. Nu gider hun snart ikke mere, kan jeg se. Skal jeg prøve at stoppe? Går du? Det var da en god idé. Men så var det lige, at denne her frækker stadigvæk var her. Så kunne man da lige lege lidt med denne sted, far. Ikke deres? Ja. Du skal huske, man ikke får hvide fingrene. Det er nemlig rigtigt. Man må ikke vide fingrene. Det er rigtigt. Så det er rød, jeg har her, og jeg kan se, hvad rød tænker. Hun tænker, hvis jeg bider fast i den der, bliver du så sur og siger, det er din. Det er ikke, fordi hun har en oplevelse af, at jeg gør det. Men hun har en oplevelse af, når der er andre, der har noget, altså hendes søskende, og hun går hen og vil tage det fra dem, så kan de finde på at bide hende. Og det er helt naturligt blandt hunden, altså de forsvarer det, de har. Så da hun så, at min hånd tog ved den her, så siger, nu kommer de lidt op og diskuterer og siger, lad være, det var faktisk mig, der havde den. Og nu har hun fundet tykke ting. Så det, jeg så, hun gjorde, altså, det var, da jeg tog ved i den her med min mund, jeg kalder nemlig min hånd min mund, så tænkte hun, okay, du har den. Så hvis jeg tager den, bliver du så sur på mig. For det gør mine søskende, når jeg tager det, de har. Det var en lidt sjov ting at se. Er den god? Ja, den er lækker. Prøv at se her, rød. Jeg vil lige sige noget. Prøv lige at se, der er nemlig en forskel. De der, nu stjæler rød den op fra sort. Så er det. Nu stjæler rød den op fra sort. Hvad så? Hvad er det, du gør? Har hun taget den? Jeg har taget den. Nej, men det var godt så. Jeg har bare sige noget til hende da. Og den, de har, den anden har altid den bedste. Det ved jeg ikke, om I kender. Ja. Jeg skal lige gå lidt tættere på dem her. Og håndholde den lidt. Det er sjovt, der er sådan en størrelsesforskel på dem i det her kuld, hvor lille Lilla er. Prøv at se, hvor lille hun er i forhold til rød, søster rød. Bliver hun så mindre som voksen? Ja, det tror jeg. Det tror jeg på. Hvad siger sort? Hvad siger han? Hvad har sort at sige? Han har altid et eller andet at sige. Mm-hmm. Han er nemlig det, vi kalder en mængehund, ikke også? Nej, det vil du ikke. Nej, det gider jeg ikke. Hvad gider du så? Alt muligt. Jeg gider alt muligt. Ja.
det er brun og rød. Gigi, fordi jeg pegede på jer. Seriøst, Gigi, fordi min mund kom ind for en halv meter fra i det, I havde i jeres mund, så valgte begge to som siamesiske tvillinger at forlade lokalet. Det så faktisk sådan ud. Det var faktisk ret sejt. Men som sagt, det er derfor, vi kalder dem sådan lidt konfliktsky. De meget nemt tænker, er der ballade, så trækker jeg mig. Og det, man kan også kalde det mindre risikovillige. Jeg tænker, der sidder rigtig mange derude og tænker, nej, det er sjovt, det er ligesom mine børn. Fordi sådan er det sådan set lidt, at de kan have sådan nogle træk, der minder sådan lidt om mennesker. Og det er faktisk lidt det samme. Og det er sådan noget, man er født med. Og der er der bare nogen, der synes, at det ene er mere charmerende end det andet, og så skal I vælge det, der tiltrækker jer. Det, I synes er fedt. Og jeg skal nok prøve inden for den næste uges tid at gøre mig umage med at beskrive de små personlighedstræk, jeg oplever. Det er den store sorte. Bagved, det har vi blå, og til venstre har vi lysegrøn. En lysegrøn. Går hen og prøver på at tage det fra lilla, måske. Sender hun lige et lille dræberblik. Ikke? Jeg synes, du skal ikke tage den.